Hallo? Hallo, det er mig, Myggen. Hallo? Hallo, det er mig, Myggen. Hvem er Myggen? Myggen fra klubben. Mig, Myggen fra klubben. Hvem er Myggen? Det er fucking bitch, mand. Hvad mener du? Madame, hvorfor snakker du sådan der lige pludselig? Hallo, hvem fuck er du? Det er det, jeg siger jo. Du skylder mig over på 3 millioner kroner. Det er Myggen. Stik. Kan du ikke huske mig? Hvad mener du? Jeg bor ikke nogen steder. Jeg er altid ude. Du er altid ude, så kom fucking... Fortæl mig, hvor du er, så lad mig komme over til dig. Hvad mener du? Jeg kan komme over til dig, måske. Jeg flyver som en spøgelse på vandet. Jeg kommer til dig nu. Hvor er du hen? Hallo, hvis du har nok og nok, din fucking tog, så kom her nu. Jeg har ikke noget med nok at gøre, eller så. Du snakker meget lort, jeg hører, ha? Hvor er mine 3 millioner kroner? Det er 5 millioner kroner. Hvor er mine 10 millioner? Du snakker meget lort, jeg hører, ha? Det er mig, Myggen. Hallo, mand. Prøv at stemme mig op i røven. Du snakker meget lort, jeg hører, ha? Du snakker meget lort, jeg hører, ha? Hvad siger du? Er det ikke mig, der ejer Rosie Magismus? Hallo, fuck Rosie Magismus. Vi snakker ikke om fucking Rosie Magismus, mand. Hvad fuck ringer du til mig for? Du snakker meget lort, jeg hører, ha? Hallo, har du ikke nok for din fucking lille luder? Du snakker meget lort, jeg hører, ha? Det er mig, Myggen fra klubben. Du snakker meget lort, jeg hører, ha? Ja, der står der et menneske, der prøver. Hallo, jeg skal nok finde ud af, hvem du er, din fucking pøs. Har du ikke ringet til mig lige nu, okay? Lad være. Jeg skal nok finde ud af det. Lad være med at stå på tur nu, eller så. Hallo? Du snakker meget lort, jeg hører, ha? Lad være med at stå og grine af mig. Du snakker meget lort, jeg hører, ha? Lige pludselig, du ringer til mig, eller så. Hvad fuck ringer du til mig for, mand? Hvor er mine 3 millioner kroner? Jeg flyver som en spøgelse på vandet. Jeg kommer til dig nu. Hvor er du hen? Lad være med at stå din navn på midt på jorden. Er du dum eller sådan noget? Hvad siger du, mand? Er du dum eller sådan? Hallo, kom nu, mand. Du er nok, så kom nu. Du snakker meget lort, jeg hører, ha? Det er ikke noget med noget at gøre, eller sådan. Hallo, prøv at høre her. Lad være med. Kom nu. Lad være med at stå. Kom fucking nu. Lad være med at stå din navn på midt på jorden. Er du dum eller sådan noget? Hvad siger du, mand? Er du dum eller sådan? Hallo, kom nu, mand. Du er nok, så kom nu. Det er Myggen. Stik. Du snakker meget lort, jeg hører, ha? Det er det, jeg siger jo. Du skylder mig over på 3 millioner kroner. Hallo, fuck af helvede til, at jeg fucking kommer og dræber dig nu, mand. Hvor er du, mand? Jeg bor ikke nogen steder. Jeg er altid ude. Du er altid ude, så kom fucking... Fortæl mig, hvor du er, så lad mig komme over til dig, mand. Hvad mener du, mand? Man kommer over til dig, måske. Jeg flyver som en spøgelse på vandet. Jeg kommer til dig nu. Hvor er du hen? Er det ikke mig, der ejer Rosie Magismus? Hallo, fuck Rosie Magismus. Vi snakker ikke om fucking Rosie Magismus, mand. Hvad fuck ringer du til mig for, mand? Det er mig, Myggen. Hallo, ja. Kan du ikke huske mig? Hvad fuck ringer du til mig for, mand? Mig, Myggen fra klubben. Hvem Myggen? Det er fucking bitch, Hallo? Du er stadigvæk flabet, eller sådan? Hallo, jeg skal nok finde ud af, hvem du er, din fucking pøs. Har du ikke ringet til mig lige nu, okay? Hvor er mine 3 millioner kroner? Mine 5 millioner kroner? Hvor er mine 10 millioner? Madame, hvorfor snakker du sådan der lige pludselig? Hvad fuck ringer du til mig for, mand? Du snakker meget lort, jeg hører, ha? Hallo, ja. Kan du ikke huske mig? Fucking land, mand. Hvad sker der? Det er mig, Myggen. Hallo, mand. Prøv at stemme mig op i røven. Lad være med at stå og råbe, jeg siger til dig, mand. Hallo, hvad fuck mener du, mand? Kom. Hvorfor råber du min navn hele tiden?